og havde brug for at holde på den her. Løsningen viste sig så at være faktisk på samme hold, fordi Janett her, efter Sonny Boy, med fuldblod i andet løb. Han har lige fået et opfølge fra Franklin, det er den helt lysebrune følge med en meget lille stjerne. Og hun tog så det her pinkste følge til sig, den store stjerne. Så de afstandinger, vi kigger på her, det er altså hoppens eget følge i den lysebrune, som er ikke blot fans, men sådan. Og så har vi et himmelske følge. Efter Shaolin og Schufro, det har med den store stjerne. Ja, helt værd. Jeg tager lige en værd. Det bliver helt synd, at så skille dem af fra hinanden på det smule. Nej, jeg kigger og ser en video.